Prøv lige at se et smart strygestykke, jeg her har fået. Det er et stykke, der måler 60 gange 90, men på stykket er der jo centimetermål, både på den ene led, men også ned langs siden. Og der er forskellige hjælpelinjer, og hernede er der 1 gange 1 cm tern. Rigtig smart at have med, hvis man skal på kursus. Du kan jo lige lade den ligge på bordet og så stryge. Men du kan også, når du skal stryge dine ting, være sikker på, at du ikke stryger det skævt. Mange har en stor tendens til at stryge deres ting alt for meget, så det bliver skævt. Her kan du lægge dit stykke, for eksempel på 20x20, og presse det, og være helt sikker på, at det stadigvæk er lige. En rigtig smart ting for Prym, som selvfølgelig nu fås hos hendes patchwork. Den er der ikke til at undvære.